FC 25 kommer ud om 8 dage, og hvad der bliver rigtig spændende, det er, hvilke promoer kommer med i det nye spil. Og derfor skal mig og JK tage et kig tilbage på FC 24 og rate alle de promoer, som vi lige har været igennem det sidste års tid. Og jeg har taget JK med, fordi at, der kan man stole på en mand, der har spillet spillet hele året. JK, hvis du sådan helt generelt skal sige, FC 24's promoer, er du tilfreds eller utilfreds? Nej, jeg er utilfreds. Der er alt for mange jo. Altså, ja. Jeg kommer ikke til at kunne huske halvdelen af dem. Men... altså, er du mere til back in the days, hvor det bare var team of the week, team of the year, team of season? Altså, som content creator burde jeg virkelig sige nej, men jeg tror ja. Altså, det der med packing inform og går fuldstændig amok, det er jo fedt. I forhold til nu packing icon og sådan, okay, så fik jeg det 60k i kviksæt. Så det er sådan lidt blandet. Der er lidt for meget. Jeg kunne godt sige, hvis alle kunne få et promokort i løbet af året, ville det være fint. Men vi behøver ikke, at alle skal have 4 promokort i løbet af året. Nej, jeg tror desværre, jeg er nået dertil, hvor det tror jeg, EA de bliver ved med, altså det, som de har gjort, fordi de tjener så mange penge. Jeg synes bare, det er så ærgerligt, at når man er normal spiller, der ikke bruger penge, ligesom mig, med hvor du har VL Rewards, du har Rivals Rewards, det er sindssygt svært at pakke alle spillerne, de her specialkort, men hvor du, hvis du derimod går ind og køber de her store packs, så er du jo nærmest garanteret at pakke nogle af de her nye kort, så ja, det går lidt i den retning, at der skal bruges flere penge på spillet, EA skal tjene flere penge. Fair nok. Men JK, i dag, der skal vi besvare 2 spørgsmål omkring hver promo. Ja. Vi skal rate det 1-10. Hvor god var den? Jeg ved ikke, om vi lige præcis skal huske kortene og sådan noget der, men ellers kan man lige sidde og tænke lidt. Ja, jeg har footbanden, så det er fint. Og så spørgsmål nummer 2. Kunne du tænke dig, at den her promo kommer tilbage? Okay. Så, og det foregår, har du, ser du på min skærm lige nu? Ja. Fedt. Fordi at, jeg har selvfølgelig været inde og lave et af mine velkendte powerpoints. Ja, så KLB han er ikke med at klikke af videoen. Ja, KLB han kommer ikke til at se med, så vi ses KLB, du skal nok klikke ud nu. Fordi vi skal til den første promo, som er, hvis jeg lige klikker ind der, Nike Mad. Og det var jo en lidt skør promo, fordi det var faktisk bare 5 kort, der fik et kort mere, som var det samme kort som deres kort. Er det ikke rigtigt? Jo. Så... jeg ved ikke, om det har noget at gøre med... jeg ved egentlig ikke, hvorfor de gjorde det. Altså umuligt, at I ikke kan have fået penge for at lave de kort her. Og det er 100% Nike, der lige har været ude med pengene. Men hvorfor skulle de det for at lave kort, der er præcis det samme? Bare fordi det hedder det Nike, og så er det et spil, og så er det reklame. Ja, det er true. Jeg tror i hvert fald, jeg vil vurdere det til 1 ud af 10. Hvad siger du? Ja, 1 ud af 10, og den skal ikke med igen. Nej, og var det noget med, at alle spillere fik et af de her kort gratis? Ja, men jeg tror, alle fik basically Enzo Fernandez. Eller Chiesa. Sådan en af de ting. Ja, det er rigtigt. Ja. Giesa er måske lige for god endda. Og så er spørgsmålet, kunne vi tænke os, at den kom tilbage personligt? Så siger jeg, pænt nej tak. Jeg overlever os. Ja, så vi går videre til den første rigtige promo, der var. Og det var Road to the Knockouts. Og det er jo en velkendt promo. Den er der hvert år. Den kommer også igen. Ja, det skal den også. Og det er, jeg synes egentlig, det er ganske udmærket. Nu bliver det spændende med et nyt Champions League-format, et nyt Europa League-format. Der kommer til at være langt flere klubber. Så spørgsmålet er jo, om selve promoen, den kommer til at involvere langt flere spillere også. Det behøves den virkelig ikke. Der er allerede godt med spillere i. Ja, men den kommer så også til at være længere tid jo, fordi nu skal vi helt ind i, jeg mener det er februar. Ja, slut januar. Ja, for... så lang tid. Ja, jeg tror det er 29. januar, det er der, hvor der er sådan 30 kampe på en dag samtidig. Ja, hvor det først er der, hvor de bliver afgjort, så... det kan være, at vi kommer til at se, at de her kort kunne blive langt bedre, og så derfor have længere, hvad skal man kalde det, levetid, måske også for nogle af de mindre gode kort. Det er ikke alle, der var lige så heldige som Bimse at pakke det her Haaland-kort jo. Vi må nok leve med nogle af de lidt mindre kort. Men hvad siger du 1-10 Road to Knockout? Og jeg elsker Road to Knockout. Ja. Det eneste, der ødelægger det, det er det med, at den ligger så tidligt, at man føler sådan, jeg er ikke klar allerede til, at der skal være en promo nu. Nej. Jeg skal lige i gang. Men jeg kan godt lide det. Ja. Det der med live-kort, det er altid fedt. Så det kan godt få en 8'er. Ja, jeg er meget enig. Jeg elsker også specielt i starten de her live-kort, hvor man kan... nu er det ikke, fordi jeg er verdens bedste hverken trader eller mand til at investere, men det her med, at du måske kan tjene nogle coins på at købe et kort, hvor du tror, okay, jeg tror, at Klub Brygge vinder den her kamp. Det kan jeg også godt lide. Så selvfølgelig håber vi også på, at den kommer tilbage. Det vil vi næsten kunne forestille mig garantere, at den gør. Fordi det er så sikkert et koncept, at der er ikke nogen tvivl. Så næste... promo Trailblazer. Det var, hvor de ændrede Chem Styles, var det ikke? Det kan jeg har ingen idé. Nej, ikke Chem Styles, Playstyle Pluses. Jo, Playstyle Plus. Ja. Og der kan jeg huske det. Mbappé, han fik powershot og ja. Ja, men sådan en som Salah, som var sindssygt OP på grund af finesseskud, han fik et kort, hvor han havde fået været +1 i alle stats.
og så en dårligere playstyle. Så det, jamen, vil sige, det var det samme med Mbappé. Ja, så der, kortene var egentlig bare sådan dårligere, og det kunne være fedt, hvis de lavede det samme igen, men hvor at de to kort, der decideret havde dårlige playstyles, og så gjorde dem bedre måske. Ja, yeah. Men er det kronologisk, det er det vel? Ja, det er det. Ja. Yeah. Så det her, og det her, det var tidligt på året, og igen, det her med, at både Mbappe, Salah og Caroline Hansen allerede fik et specialkort så tidligt, der, jeg kunne jo godt tænke mig, jeg ved godt, de gerne vil sælge packs, men at det var nogle mindre spillere, der blev highlightet i de her tidligere promoer. Ja. Fordi ja, Griezmann, Son, Bellingham fik også en, Ronaldo fik en, altså hold da kæft, mand. Ja. Jo, Rodrigo SBC var jeg faktisk godt tilfreds med, den lavede jeg. Declan Rice lavede jeg også, som jeg stadig har i klubben den dag i dag. Mm. Og det er måske mere det niveau, i stedet for vi skal helt derop. Præcis, altså nogle af de der sådan lidt mindre, ikke at Declan Rice er en lille spiller, men hvor hans guldkort, man måske tænker, mæh, og så kunne man måske få lidt ud af det, vel, ved at få sådan et kort der. Ja, det var en SBC til 150.000. Ja. Og Rodrigo var en SBC til 500.000. Og det er altså mange coins så tidligt på året. Ja, det er det. Hvor Salah og Mbappé, det var jo, altså Mbappé var jo nærmest endgame. Han er stadig over en halv mil. Ja. Altså jeg er sådan, jeg husker den ikke som at være noget sindssygt. Selvfølgelig, jeg kan godt lide kortdesignet, men sådan ideen med promoen, synes jeg, mislykkes lidt. Det skal de heller ikke. Jeg tror ikke, jeg vil give den mere end 3 ud af 10, og jeg ønsker ikke nødvendigvis, at den kommer tilbage. Nej, jeg kan godt jumpe 3 ud af 10, ikke igen. Klasse. Og så har vi Centurion, som jeg kan ikke rigtig huske hvorfor, hvad det var, den hvad skal man sige, fejrede. Men jeg kan godt lide Rashford, så han fik et kort, det var fedt, jeg tror aldrig, jeg har prøvet det. Jeg lavede en video med det, og den fik banger visninger, så det trak det promoen op for mig. Så kan I jo gå over og se den video, så du er 10 ud af 10, fordi at det var en, nej, det er ikke en 10 ud af 10 video, hvis den har klaret så godt. Nej, det er selvfølgelig rigtigt, men selve promoen, jeg kan ikke engang finde den inde på Footbend lige nu. Altså det må være noget, Centurion, det betyder jo sådan et helt tal. Altså kan det være spillere, der har lavet 100 af et eller andet? Nå, der var den. Sådan en milepæl eller hvad? Ja, milepæl-agtigt. Hvad har vi? Bonmati, Ødegaard, Pedri, altså det ved jeg ikke, Pedri, Musiala, det er sådan nogle unge spillere også. Pedri, der endelig rundt i 20 år eller sådan noget. Nej, det kan da godt være, det er det. Nej. Altså Negredo fik et kort, så jeg tror sgu ikke, det er noget milepæl, eller Louis Dunk også. Ja. Mm. Jeg vil i hvert fald sige, når man ikke husker promoen så godt, så er det heller ikke fordi, at den har været sådan sindssygt fed. Den gav mig en Ødegaard. Ja. SBC. That's it. Det er det eneste positive, så derfor får den 4 for mig. Og det kommer vi nok til at høre mange gange på EDK i løbet af videoen, når det har noget med Arsenal at gøre. Jeg har også prøvet at finde så mange Arsenal-spillere til de her. Jeg så ikke Ødegaard, det er jeg ked af. Så giver jeg den 3 ud af 10, fordi jeg lavede ikke Ødegaard. Og den behøver heller ikke at komme tilbage, den her. Nej, det er okay kort design, men igen, jeg vil jo gerne cut ned på promo, så for mig er det bare jo færre, jeg ved. Enig. Hvis det skal være noget, vi gerne vil have, der vender tilbage, så skal det være, fordi det var virkelig, virkelig fedt. Det skal i hvert fald være over 5 ud af 10. Så det der, det var jo skrækkeligt. Jeg ved ikke engang, hvad fanden det var. Er det ikke, hvor du havde triple threat, du har en mand, en kvinde og en hero fra samme klub? Jo, det kan godt være. Og det fungerede bare slet ikke. Det var så dårligt. Ja. Jeg kan overhovedet ikke huske den her promo, for at være helt af triple threat. Jeg kan se Ginola-kortet, det ser godt ud. Jeg har aldrig prøvet det, så hvor godt det er, det skal jeg ikke kunne sige. Men igen, så husker jeg den ikke så godt. Det er selvfølgelig også lang tid siden. Skal jeg komme med nogle af de kort, der kom dengang? Det var virkelig en stinke-promo. Der var Jack Grealish, han fik et kort. For Liverpool fik Thiago et kort. Og det vil jo så sige, der burde jo også have været noget kvindelig Liverpool. Det var en, jeg kan godt huske det. Hun hed Leanna Kerman. Hun var 84 rated, og fik et kort. Altså, så useless, du kunne ikke bruge det. Der var masser af 84 og 85 rated kort, så Conor Gallagher fik et kort. Ja. Kim Bembe fik et kort. Altså, skrækkeligt, der var intet under den promo overhovedet. Det kunne være ved de her dårlige promoer, at jeg skulle have highlightet nogle af de mindre gode kort, i stedet for bare at tage det bedste kort. Også fordi, at du har taget hero-versionen. Ja. I forhold til de normale kort, var det skrækkeligt. Hvis jeg tjekker Heroes udelukkende. Ja. Jaja Touré. Han fik en. Og så, Ginola, Morientes, Diego Forlan. Jeg stopper bare. Det var ikke bedre. Jeg tænker, vi går videre. Det her, det bliver en stabil 2 ud af 10. Ja, jeg joiner på 2. Nej tak til at komme tilbage. Og så kommer vi til, og her der er jeg jo lidt investeret. Det kunne noget. Det kunne noget. FC Pro Live, hvis folk ikke kan huske det derude, så var det noget, hvor at til det her, jeg tror man kaldte det Europamesterskab, som hed FC Pro Live, altså professionelle spillere i spillet,
som hver fik en spiller, som så blev opgraderet alt efter, hvor langt den her rigtige person nåede. Så det vil sige, Anders Weiergang, han havde, hvem fanden var det, han havde fra Han havde Leipzig. En fra Leipzig, det var det Simakan. Simakan. Så fordi Anders han kom langt, så blev Simakan rigtig god. Og jeg kan godt lide, at selv casual spillere derude, de får en eller anden mulighed for at følge med i pro-scenen. Det er rigtig godt for pro-scenen, og der ønsker jeg jo selvfølgelig stadig det bedste for alle dem, der render rundt og konkurrerer i FC, udover Bimse selvfølgelig. Han skal bare jordes, det er helt sikkert. Men sådan, du er jo ikke så investeret i pro-scenen, så hvad synes du om det? Jeg synes jo, det var fedt, fordi at det fik jo... jeg blev nysgerrig, når jeg så, okay, Calvin Phillips, han har et kort. Hvem har Phillips? Åh, okay, Tex, han spiller stadig. Fordi jeg var sådan et, nå, okay, fuck, Calvin Phillips, han er dyr. Hvem er det, der har ham? Fordi at priserne var jo sygt høje på de pro-spillere, der var hype omkring. Så derfor var Calvin Phillips virkelig dyr, fordi alle var bare på Tex-hypen. Ja. Så jeg synes, det var fedt, og jeg ønsker også pro-scenen det bedste. Men det gør EA bare ikke, så det er lidt ærgerligt. Og der synes jeg jo, hvis vi skal komme på, om den skal tilbage eller ej. Jeg synes jo, det kunne være fedt, hvis den kom tilbage, og de spillere selv kunne få lov til at vælge en spiller. Altså lad os sige, de fik at vide, I må ikke vælge de 100 bedste spillere i spillet. At de så måtte vælge en, som de havde en eller anden form for relation til. Jamen så, det havde da været sjovere, hvis Weiergang havde taget Yusuf. Ja, det er jo det. Og så altså, de spillere, der ikke var involveret i nogen klubber, de fik jo bare en eller anden sådan random spiller, ikke? Men det kunne være fedt, hvis de selv havde en eller anden mulighed for at vælge. Vi så jo til Bundesligaen i år, altså virtuel Bundesliga, der fik de jo lov til at vælge to spillere fra deres klub, der blev 99 rated, som de så kunne bruge i den virtuelle Bundesliga. Og der brugte Anders jo blandt andet Josef Poulsen, 99 rated. Så. Det var ret sygt, men jeg giver den en solid, så var den heller ikke bedre end det, men 7 af 10 fra min side af. Altså potentialet var der. Ja. Ja, jeg kan også godt join på 7. Yes. Det skulle gøres bedre. Præcis. Og så kommer vi til en god promo, synes jeg. Ja, 10 ud af 10. Thunderstruck. Det er, og var det andet år i træk, den var her, Thunderstruck? Eller var det første gang? Godt tester du mig. Det skal jeg ikke kunne sige. Nå, jeg mener, og I må gerne roast mig ned i kommentarer, for jeg mener, at det var anden gang, den var der. Og at vi havde store forventninger, og de forventninger, de blev bare forløst. Altså, alle de her promoer, hvor at spillerne bliver opgraderet alt efter, hvordan de klarer det i virkeligheden. Det er det, der rammer mig. Det er det, jeg godt kan lide. Og så var det også bare dejligt at se vores allesammens elskede Neymar få et godt kort igen. Ved ikke, fik du nogensinde lov til at prøve det? Det der kort? Ja. Jeg tror, jeg fik ham på leje, så jeg tror måske, jeg havde ham i nogle venskabskamp. Men det var ikke et kort, jeg havde råd til, før det var lidt for sent, og så købte man bare tørt til stedet for. Ja. Men jeg skal sige, jeg kan altså ikke se den i 4-3-2. Nå, jamen så tager jeg bare fejl. Det er fint. Det lever jeg med, og det gør jeg tit. Men vi kan jo ikke alle sammen være så heldige at pakke footies Neymar to gange. Så jeg... Okay. Vi kan lige så godt komme til den. Jeg synes også, den var 10 ud af 10. Specielt fordi, hvis vi bare lige kigger tilbage. Der var lige Trailblazer, Centurion, Triple Threat, som var ret ged. Så var der FC Pro Live, hvor at potentialet var der, men udførelsen var måske ikke den bedste. Bum! Så kommer der bare en fremragende promo. Lad os for alt i verden håbe på, at den her den kommer tilbage. Men også bare fordi contenten under promoen var sindssyg. SBC'erne var gode. Så Frankie de Jong var... vanvittigt. Loftus Cheek i Objective. Jeg lavede den ikke, men jeg havde den med. Og jeg svæver Loftus Cheek det kort der. Jeg har i hvert fald spillet 700-800 kampe med det kort i år. Ja. Det er... Og... ham savner jeg. Ja, det kan jeg forstå. Så var der selvfølgelig også en Vini. Tror faktisk, jeg havde fornøjelsen af at prøve ham vanvittigt god. Og så var der bare kort, der faktisk var generelt. Det var også en god mulighed for at kunne trade, hvis man satte sig ind i det, kan jeg huske. Præcis. Ja, der er virkelig mange coins at tjene, fordi live kort. Specielt for os to og mange andre, der går rigtig meget op i normal fodbold, at hvis man lige så, prisen er lav på ham her, der spiller for Southampton, ikke? Men de har faktisk en nem kamp i weekenden. Lad os lige købe 20 ind af ham, sådan noget. Var Thunderstruck live-kort? Det mener jeg det. Det tror jeg, nu når jeg sådan tænker over det, synes jeg overhovedet ikke, det var. Var det ikke live-kort? Nej, det var det ikke. Jeg tror også, jeg tænker på noget. Nej, altså Thunderstruck var ikke live. Hvad er det så, jeg tænker på? Ja, det ved jeg virkelig ikke. Nå. Det kan vi komme til det senere. Vi kommer... For jeg lavede Frenkie, og jeg var sådan, kunne den blive... Jo, det kan fandme godt være, du er ret alligevel. Hey! Fordi når jeg tænker over det med Frenkie de Jong, var sådan, at jeg virkelig håbede på, at han vil blive endnu mere upgraded, så jeg nåede at være i tvivl om, det var det værd. Ja. Og jo, jeg tror, du er ret. Jeg tror bare ikke, jeg kan huske det. Kan du huske, hvad Neymars overall rating var fra start, altså hans guldkort? Det kan jeg finde ud af. Fordi det her 92-kort, det er jo det, som det endte på. Og jeg tvivler på, at de allerede før... Ja, det er rigtigt, for han var 89. Ja,
Så han nok startede 90, og så er han blevet til 92, tror jeg. Det vil give mening. Ja. Nå, ved du hvad? Klasse promo. Lad os komme videre. Det er heller ikke, fordi den her video skal være en time. Det var i hvert fald ikke meningen. Hvis I derude godt kan lide videoer, der var en time, smid lidt like. Så kommer vi til Radioactive. Og, han var, nej, meget var 90. Han var 90, okay. Så han har nok fået 91 rated kort, og så er han blevet opgraderet en gang, eller hvad? Ja. Nej, altså nej, han Neymar var 89, og hans Thunderstruck var 90. Nå, så den kunne godt blive opgraderet. Ja. Kom nu, endelig får jeg ret i noget. Og han har fået plus 2. Jeg er så glad. Hvor er det Radioactive, var det, kan det passe, at det var det første, den første promo, der kom, nu kom der jo et nyt kemisystem sidste år, hvor at det var sådan, at spillerne fik ekstra kemi på det kort her. Var det ikke sådan? Det, jo. Det var fint, altså når de valgte spillere fra mindre klubber og dårlige nationaliteter og sådan noget. Præcis, og det var jo, var det ikke også mange, altså nu kigger vi på Valverde her, han har selvfølgelig gode links normalt med Real Madrid, men hvis du nu sidder med et fuldt Premier League-hold, og ej, jeg vil gerne have Valverde ind, mere eller mindre umuligt, fordi han er fra Uruguay. Til gengæld så kort designet, kan vi lige få et ord på det? Interessant. Altså, det lever op, det vil leve op til promonavnet, altså Radioactive. Ja, ja, men altså, for satan en grim farve, den er jeg ikke lige til. Sådan en limekorn farve der. Men, men jeg kunne godt lide, altså, vi fik Messi, og vi fik Benz, hvis vi skulle til Saudi. Ja. Og vi fik N'Golo Kanté, også Saudi. Og så var der Nani, og vi fik Kvaratskhelia og Talisca, og sådan nogle, som er lidt sværere link. Ja. Så, fed idé. Jeg synes også, det var okay. Jeg ved ikke, nu ved du måske lidt mere om det nye spil end mig. Kommer kemisystemet til at være det samme som FC24? Ja, det går ud for. Ja, okay. Så det kunne godt være, at man... Altså, jeg kunne godt ønske, at sådan en promo her kom tilbage, hvor nogle af de kort, der var svære at link, at de så... man gjorde det lidt nemmere. Ja. Problemet er bare, at sådan en som Valverde, den kostede 800k, 1,2 mil eller sådan noget. Det kan jeg finde ud af. Valverde var... Skal vi se? Han var... Ja, han var 2 mil. Ja, bum. Og så var han 700k efter... Ja, et par måneder. Så også Road to Glory spillere, vi får nok ikke så meget ud af den her promo, men jeg kan godt lide. Nej, der er mindre spillere. Så kan man jo få Nani, Talisca, Christian Eriksen, Masraoui, Benazer, Sahar, Choboslai. Choboslai, come on. Jeg vil give den her promo 6 ud af 10. Jeg giver den 6,5 ud af 10 så. Okay, og igen, jeg tror, at vi begge to vi godt kunne forestille os noget lignende. Altså i forhold til de andre promoer, vi har snakket om indtil videre. Så det her er bestemt ikke den værste. Ej, den må godt komme igen. Undskyld, at jeg kommer ind her midt i video, men jeg har selvfølgelig noget vigtigt at fortælle jer. For som I ved, så har jeg fået RetroShirts.dk med som partner her på kanalen, og i de sidste mange dage, der har jeg reklameret med, at man kan vinde fodboldtrøjer som medlem herinde på kanalen. Og i dag, der har jeg endelig fået min pakke med de ting, som jeg nu kan give væk til jer her i september måned. Så det skal vi selvfølgelig lige tage et kig på, fordi jeg har fået den her lækre pose fra RetroShirts.dk, og udover at man kan købe fodboldtrøjer, så kan man også købe plakater. Og jeg har blandt andet fået den her plakat, som er en AC Milan Kaká plakat. Og så kan man altså ramme den ind, hvis man skulle have lyst til det. Tjek det ud inde på deres kanal, der er selvfølgelig link nede i beskrivelsen. Og udover det, så har jeg fået denne pakke, hvor der gerne skulle ligge et par trøjer i. Så lad os kigge på dem en efter en. Den første, der kommer op her, det er en Liverpool trøje. Og den ser fed ud. Der er desværre ikke navn bagpå, men det er en gammel trøje. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvad årstallet den er fra, men den ser selvfølgelig rigtig, rigtig fed ud. Jeg ved godt, der er mange, der ikke kan lide den her gule farve. Det kan jeg godt forstå, men jeg kan godt lide Liverpool-logoet. Og så har vi fået den her trøje, også en gammel sag. Jeg ved faktisk ikke, om det kunne være fra samme sæson. Det kunne det måske godt. Og her der er det altså med Steven Gerrard bagpå. Og det betyder altså, at den trøje, vi kommer til at give væk her på kanalen i den her måned, det bliver den her gule Liverpool-trøje. Desværre uden navn bagpå, men sådan er det jo en gang imellem. Nogle af de andre måneder, der kommer det også til at være valgfrit inden fra deres hjemmeside til et maksimalt pris, selvfølgelig på 800 kroner. Men husk, at det er altså for medlemmer. Og det er lige meget, om du er medlem på gaming-kanalen, om du er medlem på main-kanalen eller på second-kanalen. Hvis du er medlemmer på flere kanaler, så får du bare dit navn flere gange i puljen. Så det håber jeg selvfølgelig, I kunne tænke jer at deltage i. Udover det, så holder vi også en giveaway inde på Twitch for alle mine subs. Til gengæld, nu når vi snakker om den værste, hvad siger vi til Dynasties? Hold kæft, mand. Det fungerede overhovedet ikke. Jeg siger ikke en skid. Prøv at høre, hvis I ikke kan huske det derude, venner, så handlede Dynasties om far, søn, bror, søster, onkel, tante, jeg ved ikke hvad. Noget familiært, hvor at Florian Wirtz for eksempel har en lille bror, som fik et spidskort, og Florian Wirtz fik et spidskort. Det var fuldstændig ringende her. Fordi, også fordi kortene kun blev opgraderet med sådan en, udover selvfølgelig de helt dårlige spillere, men de helt dårlige spillere blev stadig kun opgraderet, så de blev gode ratingmæssigt. Altså jeg kan huske Leroy Sanés bror,
bare var fuldstændig tragisk, selvom han var 85 rated. Sådan. Ja. Så ideen, jeg kan godt se den, men de skulle have buffet, de skulle have gjort, at kortene nærmest var lige gode. Altså sådan, at... Det vil gøre, ja, så du havde mere altså, trang til at spille med begge to. Ja, fordi at der var jo ingen, der var interesseret i at bruge Wirtz lillebror, eller... jamen, jeg kan ikke engang huske, hvem fanden der ellers var der. Zidane's søn. Ja, sådan noget der. Haalands fætter var der også. Ja, den dårlige Kløjvert. Ja. Ja, sådan noget. Oscar og Emil Højlund, for den ja. Sags skyld. Og det var fedt nok. Der lavede jeg en video med Højlundbrødrene, kan jeg huske. Det var nice nok. Ja, de var stadig skrækkelige. Ja, det var de. Men jeg vil give den 1 ud af 10. Altså, fuldstændig forfærdelig brug. Ja, og der var heller ikke noget content, der trak den op. Så det, var forfærdeligt. Og nej tak til, at den kommer tilbage. Til gengæld, Bukayo Saka på skærmen. Team of the Group Stage. Come on. Jeg vil sige, der er jo ikke så meget at sige om det. Fordi den standard promo. Ja, vi ved, den kommer tilbage, og vi ved, at den afhænger af, hvor godt spillerne har gjort det. Nogle gange bliver de nødt til lige at tage nogle ekstra store navne med, for at kunne sælge nogle flere packs og sådan noget. Yeah. Den er bundsolid, ganske stabil. Så har vi jo Winter Wildcards. Fuck, er vi kun fremme ved jul nu? Ja, men der kommer også færre og færre, fordi til sidst, i løbet af slutningen, altså da der var EM og alt det her, der kom der jo 3 uger i træk med den samme promo. Ja, det er rigtigt nok, men kæft hvor gik de amok, mand. Det må man sige. Winter Wildcards, var der noget specielt i det? Sådan... Det var faktisk en ret fed promo, hvis jeg husker rigtigt. Jeg kan huske, der var gode SBC, at du fik sådan en hulligt SBC, men at han var gjort dårligere, så folk kunne få lov at prøve ham. Hvilket trækker op for mange. Så jeg mener, contenten var god, også fordi det var over julen. Ja. Så der var en masse nye, de lige skulle ud og forkæle, de nye spillere. Så hvis jeg husker rigtigt, var contenten god, kortene var fede. Jeg er ikke stor fan af det, der med ændrer position til tidligt spillet. Jeg havde ikke behov for en Courtois angrebet i december. det må jeg jo blankt igen. Men overall fint. Jeg fik mig en Martinelli SPC, jeg stadig har klubben. Jo, igen, JK og hans Arsenal-spillere. Det betyder altså bare noget for ham, så... Det trækker op. Og Kai Havertz, ham har jeg kraftigt også stadig, mand. Hvis I egentlig vil gøre noget godt næste år, så skal der bare komme minimum 1 Arsenal-SBC ud hver uge. Så har JK det godt. Men jeg vil sige, julen bliver jo aldrig helt det samme mere, fordi at footmass ikke er en ting mere. Og det kommer nok ikke tilbage, men i realiteten, IA, de kunne vel bare lave navnet om fra footmass til FC-mass eller et eller andet, og så lave det samme koncept. Det burde de gøre, fordi december måned i tilbage dagene var fuldstændig fremover. Jeg tror ikke, de tør. Jeg er ret sikker på, at det er noget religiøst. Nå, noget religiøst simpelthen. Ja, med julen. Det kan godt være. Så jeg tror, det er derfor, de er gået væk fra det. Ja, der må man sige, der er 2K lidt anderledes. Alt, hvad der er religiøst, det udnytter de skulle til at få nogle nye spillere ind. Så er der kinesisk nytår, og jeg ved kraftedeme ikke hvad. Ja, det er de kraftedeme også gået væk fra. Det havde IA også tilbage i tiden. Nå, det havde de også faktisk. Ja, de havde selvfølgelig den der... Den iriske dag og sådan noget. Nå, St. Patrick's Day også. Ja, præcis, ja. Nå, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal vurdere den her. Du husker den bedre end mig. Kunne du tænke dig, at den kom tilbage? Ja. Jeg vil hellere have footmass tilbage. Ja. Men, ingen mulighed. Altså, nej, men det her, det er en julepromo, og jeg synes faktisk, den gjorde det rigtig fint. Jeg er faktisk i 7,5. 7,5? Okay, ja. det er flot. Så har vi Fire and Ice, som også er en promo, der er blevet afprøvet før, og som var, at der var spillere, der fik 2 forskellige kort, hvor de kunne lidt forskelligt. Igen, så kunne jeg godt have fremstillet det lidt bedre frem for at tage Neymar, fordi så var der for eksempel en... Kan det passe? Var det i år, at Gabriel Jesus han fik en? Eller var det for mange år siden? Det var året inden, er det. Nå, det var året inden, men hvor han fik et kort med 5-star skills, og så et andet kort med 5-star weak foot. Det var fedt. Fed idé, synes jeg også. Men måske... I år havde vi havde Son, Rashford, Sterling, Trippier, Rodri, Alexis, Coman, Firmino... Joao Felix. Ikke mange fine kort. Jeg kan huske, jeg havde det der Sterling-kort i rigtig lang tid. Han var i SBC, var han ikke det? Jo. Jo, det var han. Og så kunne man opgradere ham efter noget tid i Evolutions, så det var også nice. Mm. Evolutions. Jeg glæder mig til at se, hvordan de... Altså, kæmpe succes allerede i FC 24, så om de bare kører videre på det samme, eller om de gør et eller andet for måske at gøre det endnu bedre, det glæder mig til. Men Sterling, hans ildkort, det var 4 i skills, 5 i weak foot, og 5 i skills på iskortet, så. Og my man skiller lavede selvfølgelig det kort med 5-star weak foot. Come on! Gjorde du? Ja. Trist. Men det var bare, fordi jeg synes altid, det med weak foot er altid bedre stats. Ja, præcis. Det har altid bedre stats. Det er pissirriterende. Ja. Så der må man altså bare vælge, vil du have et godt kort, eller vil du have et sjovt kort? Og der valgte jeg åbenbart godt i den. Ja, Men altså her, der tror jeg også, jeg vil sige 7 af 10.
Jeg er 6 ud af 10. Okay, fair nok. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig, at det kom tilbage, og så igen, at... Jamen, og det er jo sådan, jeg har det med de fleste promoer, fordi jeg er ligesom dig, at jeg synes jo ikke, der behøver at være en Neymar. Vi har allerede set Neymar være på Thunderstruck, så hvorfor ikke give noget... Altså gøre et mindre kort sindssygt godt. Nogle af dem, som man måske aldrig kommer til at prøve. Og så gør dem... Money. Det er monies. Nå, ja, ja, det er penge. Ja, det er klart. Ja. Men... Og det er jo fair nok, men jeg har bare hørt, at EA de tjener helt fint i forvejen. Det gør de. Ja. Vi skal videre. Team of the year. JK. Best time of the year. Hvad siger vi? Er det cringe, jeg har valgt Frimpong her? Lidt, men jeg er ikke sur på det. Var Team of the year godt? Der var der god, jeg var ved god mulighed for... Altså, jeg packede en uden at bruge points. Så jeg tror, der var god mulighed for upgrade packs. Jeg tror faktisk, Team of the year ramte meget godt. Jeg packede... hvad hedder hun? Oberdorf. Ja. Og så pakker jeg Ruben Dias. Så jeg vil sige, i forhold til packlog, der var det ikke en lige så stor succes, som det har været for mig de andre år. Der har det været væsentligt bedre. Men jeg synes, Timo Vieira efterhånden bare er det samme hvert år. Og det skal det også være. De prøver at komme ud med flere og flere korte i forhold til honorable mentions, og nu er der også kvinder og alt sådan noget der. Så det er bare en fed tid, og det er den tid, hvor man grinder mest og grinder packs og alt sådan noget der. Det er sgu, ja, det er bare toppen. Ja, der er lidt hype igen over den tid. Og så er det så også ned ad bakke derfra. Men den gør jobbet. Ja, det er min yndlingspromo, Team of the Year, skal jeg lige sige. Er det det? Ja, men det er fordi, Team of the Season, det kan godt blive lidt for meget. Det beskriver det meget godt. Det kan godt blive lidt for meget, synes jeg. Ja, det er fair. Også fordi, jeg synes, værdien ryger af Team of the Season, fordi at spillerne bliver ved med at være i player picks og packs og sådan noget der. Ja, det jeg ikke kan lide med Team of the Year, det er faktum, at... Det er umuligt at pakke. Altså, folk bruger så mange penge på det, hvor jeg tænker, nå, det var da ærgerligt. Altså, sådan, så folk, de går altid deprimeret ud af promoen, og så gider det ikke spillet. For det er jo en promo, der tømmer folks benzintank. Fuldstændig. Ja, ja. Både, altså virkelig tømmer pengepunkten, men det tømmer dem også mentalt, for at gide at spille spillet mere. Men for os to, det kunne genoplade dem. Nu er det også to, der laver videoen. For os to som content creators. Best time of the year. Ja, det ved jeg ikke. Nej, okay. Det er fordi, altså, jeg kan se, jeg peakede på 1723 seere, og sådan, hvis jeg går lidt længere tilbage, altså sådan, især starten af spillet med, potentielt også bare Thunderstruck, så er der langt større hype, tror jeg, fordi folk er sådan lidt, folk ved godt, man ikke pakker Team of the Year. Og hvis du gør, så er det sådan, om du har også brugt så mange penge, at det burde du også gøre. Men jeg er Road to Glory, jeg pakker nogle hvert år. Det er også sygt. Ja, men det er fordi, jeg grinder jo. Siger bare, med en rette mængde grind derude, så kan I alle sammen få 10 minutter spillere. Det tror jeg på. Jeg giver den 9 ud af 10. Jeg giver den 8 ud af 10. Okay, og vi behøver ikke at sige, om den skal komme tilbage, fordi det gør den bare. Den kommer bare tilbage. Og så endnu en, hvad kalder man det, mandatory road to the final, som er vejen til finalen i de europæiske turneringer. Der er nogle random spillere, der får kort. Jeg har valgt Pedri her åbenbart af en eller anden underlig grund, men altså lidt ligesom Team of Group Stage, Road to the Knockout, 5 ud af 10, tror jeg. Ja, det er ikke en, jeg husker specielt meget fra, men også blankt igen. Men det er også fordi, at så kommer de her kort ud, lad os sige i år, altså til næste år, der kommer de ud i omkring februar, og så vil de først være sådan rigtig gode, rigtig meta, sådan, altså de vil først være fuld upgraded, når vi når til maj. Mm. Og der er der bare kommet så mange andre kort ud, fordi der er Team of Season allerede kommet ud. Så det er sådan, ideen er lidt skør, synes jeg, fordi at det er mere pointen med det, frem for at kortene de sådan er sindssygt gode, synes jeg, fordi lige pludselig, alt imens de bliver opgraderet, så kommer der bare bedre og bedre kort ud i packs. Ja, packs. Ja. Så 5 ud af 10, og ja, den kommer også tilbage. Næste, der har vi Future Stars, som, der kan jeg lige starte ud i at gå her, at jeg var meget skuffet i år, men det er fordi, jeg synes, at de andre år, der har det været meget ikoniske spillere, og mange af de her fede unge spillere. Og jeg ved ikke, om det er fordi lige nu i World Football, at der bare ikke er lige så mange fede unge spillere. Men så er det jo også sådan, at for at kunne komme på det her Future Stars hold, så skal man ikke have været med på et Future Stars hold før. Så det vil sige, at alle de bedste af de bedste unge spillere, de har højst sandsynligt været på et Future Stars hold før. Og det gør, at hele pointen med de bedste unge spillere, den ryger lidt. Ja. Yeah. Der er ikke meget tilbage at tage, sådan, når man kører på Garnacho, Doku, Goulaire og Cole Palmer, som de store navne, Harvey Elliott og Højlund. Så sådan, det er jo store nok navne, men tilbage i tiden, der hed den jo, altså Haaland, Vini, Jude, alle dem der.
Og så kan man jo sige, at så er det jo bare at håbe på, at der kommer nye 17-18-årige spillere ud hvert år. Fordi så kan vi sige, at i FC 25, der kommer Future Stars. Det kommer nok til at hedde Kobe Manu, Lamine Yamal, sådan nogle ting der. Måske en Conor Bradley, hvis man er Liverpool-fan, ligesom mig. Noget i den stil. Nwaneri kan stadig nu at slå sådan lidt igennem for Arsenal. Så der er jo stadig gode spillere derude, men Future Stars handler meget om, hvordan klarer den nye generation det lige nu. Og der tror jeg bare, vi er sådan, okay, alle de unge spillere, der gør det godt, de har sandsynligvis været på et Future Stars hold tidligere. Ja, også fordi de skal jo give os så mange kort, at de ender med at udgive kort, der sådan et, okay, Tarik Lamptey i 2024. Luka Kjærgaard fra OB kommer på næste år. Okay, nej. Men det er jo sjovt, altså det gav for eksempel sådan en som Cirkse en, hvor man sådan, okay, og så tager han til United efterfølgende. Det er altså sjovt, når der kommer et stort skifte, Pedro Neto han fik en. Men fik Pedro Neto en i år? Ja. What? Ja. Hvor gammel er han? Ja, det ved jeg sgu ikke. Har han ikke spillet Premier League i sådan 100 år? Står der alder hernede? What? 24. Han er fra år 2000. Så kan man sgu da ikke være Future Star. Det vil jeg da heller ikke mene. Nå, jamen ved du hvad? Jeg siger sgu... Altså før i tiden, der synes jeg, at Future Star var noget af det bedste. Sådan 10, jo, men det var min yndlings. Så, på Kai Osaka og sådan noget. Ja. Så jeg siger nok sådan 7 ud af 10 nu. Den er stadig god. Jeg kan også godt stadig lide den. Ja. Det er fordi, jeg ser så meget frem til den. Mm. Men jeg vil sige, det der ødelagde den for mig. Mm. Future Stars Icons. Ja, det var også underligt. Så kommer David Beckham. Altså, hvad har det med noget at gøre? Ja, og Roberto Carlos, han fik hans tredje eller fjerde kort, og vi var i april. Og hvad har altså, det med... Stop nu. Hvad var pointen? Hvad er et Future Stars Icon? Altså, det giver ingen mening. Ja, fordi og det var nogle af dem, der havde stort potentiale. I de skulle da Icons. Det håber jeg, de alle sammen havde. Altså, jeg synes, det var håbløst. Det trækker jeg ned. Jeg er på 6 og 10. Ja, det forstår jeg godt. Og det er simpelthen en yndlingsbrug, måske lige siges. Ja. Future Stars, lidt en skuffende omgang i FC 24. Måske bedre i FC 25. Så er Foot Fantasy. Vi er tilbage i OK ved live-kortene. Det er vi. Shoutout Rolfo. Ja, Rolfo, mand. Og du kan se shoutout Luis Diaz. Ja, jeg er ikke engang sikker på, at jeg havde kortet, faktisk. Havde det? Jo, var det ikke der ham, vi snakkede om, det vi var til CS Major eller sådan noget? Var det Luis Diaz? Jeg mener, du var Luis Diaz, hvor vi sad og snakkede om, at du havde investeret i ham eller sådan noget. Ja, men det kan sagtens. Prøv at høre, jeg har investeret i så meget, og over halvdelen er ikke gået særlig godt. Men ja, jeg har det lige med Foot Fantasy. Det er lidt senere på året, så det vil sige, det der med upgrades og trading og alt sådan noget, der er måske ikke lige så relevant, fordi... som du selv nævnte før, hype er lidt mindre og sådan noget. Men jeg synes stadig, det er fedt, at man kan følge med i virkelighedens fodbold, for at enten tjene coins, eller at ens egen spiller bliver opgraderet. Jeg synes sgu, det er godt. Ja, enig. Mere af det. Ja, det så... Ej, jeg har tjent boks, den der promo, så den var god for mig. Jeg siger 7 ud af 10. Ja, jeg går også med på 7. Jeg købte Declan Rice, og det var det der med, at man skal score mål. Ja. Og så første kamp, så vinder Arsenal 6-0. Og han laver mål og assist ud mod Sheffield United eller sådan noget. Ja. Og så steg han bare 500k. Bum. Og du havde kun købt en? Ja, jamen det var, jeg købte ham jo ikke for, at han skulle stige pris. Jeg købte ham bare for at spille med ham. Ja, så siger vi det. Nå, Food Birthday. Er det bare mig, eller bliver den promo dårligere og dårligere? Det gør den. Den havde sin hype. Ja. Igen, så skal vi have Food Birthday Icon Hullet. Og stop nu. Ja, og... Ja. Og jeg ved ikke, hvorfor, om det er noget med rettigheder, eller hvad fanden det er, hvorfor de bliver ved med, at icons eller heroes skal være en del af de her promoer hver gang. Altså, det er sådan, det tror jeg slet ikke, vi er interesseret i. Altså, jeg tror, der kommer en Road to Knockout icon i år. Sådan efter 2 uger. Hvor at det er nogle icons, der er med... Så representer de en klub eller sådan noget. Ej, jeg vil ikke forklare det. Det håber jeg virkelig ikke. Men ja, Foot Birthday, det er jo bare, hvor de får noget ekstra i skills og weak foot, ikke? Men ellers så, det begynder de også at få i nærmest alle andre promoer, så det er sådan, det er svært at kende forskel på promoerne, fordi jeg synes, det er også, prøv at se her, Salah, han fik 2 kort, 1-5 i skills, 1-5 i weakfoot, Mané det samme, KDB det samme, Saka det samme, Goretzka det samme, altså sådan, så der er så mange kort. Ja. Og det er helt umuligt at følge med. Og lige med sådan en promo, der har været så god i førhen, Foot Birthday, så forstår jeg ikke, hvorfor man ikke bare holder sig til, hvad den kan. Og jeg kan også se, nej, det her, det var selvfølgelig ikke første gang, at de fik 2 Playstyles. Det har vi selvfølgelig glemt at nævne. Ja, det gør det var selvfølgelig under timer via, men på det her tidspunkt, der fik alle promokort næsten 2 Playstyles også. Og det er lige værd at nævne. Men jeg synes, det var en skuffelse. Jeg synes, det var en langt større skuffelse end Future Stars. Jeg tror, jeg vil give den under middel 4 ud af 10. Jeg vil sige, I gav mig en god mulighed, og det var, de gav mig
mulighed for at give et af kortene væk. Det synes jeg var ret sejt. Ja. Så sådan, jeg kunne skabe noget hype der omkring. Og selv der, var, ja, det virkede til folk stadigvæk var ligeglad. Altså, jeg gav en hullet væk til 15 millioner coins. Ja. Og folk var stadig sådan, nej, jeg ved ikke. Så det, jeg tror også, det siger lidt om promoen. Men ja. Hvad gav du 4, så giver jeg 5. Ja, det er fair nok. Golazo. Var en promo kun med heroes og icons? Ikke? Nej, et så. Jeg kan ikke mere. Det vil jeg også sige. Det har jeg ikke behov for. Jo, det hedder Golazo Hero, Golazo Icon. Jo. Ja, så det som vi er vant til, det er, at icons i hvert fald, de har 3 forskellige kort. Det ved vi så godt, det ikke, de ikke har mere. Det synes jeg bare, det var en god måde. Altså, der var et baby icon, der var et normalt icon, og så var der prime icon. Og de kom ud på forskellige tidspunkter af året, i stedet for, at de skal til at have, undskyld min mund, fucking forskellige kort hele tiden. Så jeg er enig, jeg giver den også 2 ud af 10. Jeg kan ikke engang huske den her promo. Fordi jeg giver den 1 ud af 10. Jeg var bare så ligeglad, tror jeg. Ja. Og den behøver ikke at komme tilbage. Team of Season. Er der så meget at sige til det? Det tror jeg ikke. Nej, den gjorde vel det, den skulle. Ja. Yeah. Vi fik optaget nogle videoer sammen. Nogle rewards videoer, som altid. Der er masser af content. Ugenlig Team of Season pack opening. Alt sådan noget der. Ja. Yeah. 3 playstyle pluses. Woo. Ja. Yeah. På det her tidspunkt, hvor det var sådan... lidt, ej, jeg vil ikke sige det ligegyldigt, fordi det var på det her tidspunkt, hvor de afgørende faser af den professionelle del selvfølgelig blev afgjort, men jeg har det også bare sådan, at nu, når man kvalder sig til en turnering, så er der altid guard accounts, så det her med at pakke ting hjemme og bruge penge, ja, det betyder egentlig ikke så meget. Nej. Så TOTS, 7 ud af 10, 8 ud af 10 måske. Ja, yeah, jeg tror, det hjælper jo også, at det er jo sådan under TOTS, at det gode pack-luck automatisk begynder at komme. Altså, jeg pakker ikke en skid hele året. Nej, same. Så rammer TOTS, og så er der bare 20 Billingham lige ansigtet. Boom. Og det gør jo bare spillet sjovere, at man har bedre kort. Ja, yeah. Og det gør det sjovere for os, hvis man pakker gode ting, fordi så giver det bedre visninger, bedre videoer. Det er også det, ja. Automatisk, så. TOTS gjorde sit job. Vi er jo egentlig meget biased. Altså sådan, fordi ja, det er vi lidt. Tror, fordi at jeg, når jeg kigger på de der forårspromoer, hater jeg røv meget. Men min visning var også as i foråret. Så ja. Det er sikkert der, at det spiller bare en rolle automatisk. Det var sådan, hvis du nu havde fået Cristiano Ronaldo Winter Wildcard, så havde du sikkert 10 ved 10. Fordi så er det bare banget. Ja, forstår du, hvad du mener. Det håber jeg, at folk derude de forstår, at vi er selvfølgelig en lille smule biased. Det må man gerne være. Så kommer vi til en promo, som jeg ikke tror, jeg spillede, hvis jeg skal være helt ærlig. Greats of the Game, som også kun var Icons og Heroes. Tror jeg. Nå, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg er i hvert fald... Det er heller ikke mig noget. Nej, så den er lidt svær at vurdere. Men igen, hvis det kun har været Heroes og Icons, så er jeg også sådan stadig... Jeg er stadig nede på 2 ud af 10, fordi det interesserer mig ikke så meget. Ja, nej, det er Icons og Heroes. Skal vi se, hvad er der Icons? Der er Puskas, Kenny, Krog... Hvad fanden? Var der ikke en R9? Jo, R9. Hvad fanden er det her for nogle kort? Det er jo Rodinho, Smeichel, alle det. Det er jo som Vira... Okay, de kommer bare flyvende her. Nå. Jeg ved, om jeg har messed op i rækkefølgen her, så, fordi så kommer der Path to Glory, men den vil jeg umiddelbart mene komme ud før Rates of the Game, eller hvad? Det må jeg om, det kan jeg sgu ikke helt huske. Nej, jeg synes faktisk, Path to Glory, det var fedt. Ja, enig. Der kom nogle sindssygt fede kort, og igen det her med live kort i forhold til EM, noget som vi i forvejen sindssygt meget går op i, at man så, det har så ikke så meget med trading at gøre, fordi så sent på året, der er det ligegyldigt, men bare det her med, at den her saga kan blive 99 rated, hvis England fucking går hele vejen, sindssygt fed promo. Objective AC og sådan noget. Ja, jeg tror faktisk, jeg vil give den 9 ud af 10. Jeg havde et blast. Jamen også, de nailede SPC'erne, Bacola, sådan noget, synes jeg, de ramte meget godt. Så de må godt få en 9. Ja, live kort, det gav noget hype. Det bliver svært at komme tilbage igen næste år, men måske noget VM-agtigt om 2 år, nu må vi se. Til gengæld det her. Jeg ved ikke, hvad du synes om, at de lavede 2 promoer, som vil mere eller mindre var det samme. 2. Bortset fra, at den der var bare lidt mere ligegyldig. Den var meget individuel, den der. Ja, hvor at man skulle score mål og lave assist og sådan noget der. Jamen, og det var vist noget med, at det var kun til folk, sagde de, der ikke havde fået debut ved en EM-slutrunde før. Ja, eller slutrunde før. Så Van Dijk fik blandt andet et kort. Ja, men jeg er ret sikker på, at de stadig gav nogen få spillere, der havde spillet til slutrunde før. Så nå, gjorde de det? Ja, der var nogen spillere, hvor man tænkte, det passer jo ikke det der. Jeg vil sige, EM var en fed tid, og den her promo er stadig en del af den gode tid under EM for mig, men jeg synes bare slet ikke, den kunne det samme som Path to Glory. Jeg vil stadig give den sådan 5-6 stykker, fordi jeg har det sådan... Ej, 7 er også for højt, det er bare... Ja. Ja. Den var i hvert fald okay. Den var ikke 6 ud af 10. Ja. Det var ikke det værste. Der var nogle gode SPC'er. Der var noget, at der kunne lære noget...
Jeg brugte jo bare det her Cole Palmer-kort. Det synes jeg var sindssygt. Ja, igen, biased. Ja, bevares. Jeg skal faktisk... Hvad var den hed? The Make Your Mark? Det tror jeg i hvert fald, den hed. M-O-M-Y-M hed den, inde på Footbin. Er det pisse til, når jeg... bare det eneste, der er ved M ved mig, det er bare moments. Nå, men vi kan gå videre til Team of the Tournament. Det var så her, det må jeg jo indrømme, at så vidt jeg husker, så var det her, jeg stoppede med at spille. Jeg nåede lige at lave min sidste pack-åbning, Team of Tournament pack-åbning, og så var det, så havde jeg ikke flere coins. Så var det slut. Ja. Men altså lidt ligesom Team of Group Stage, Team of Tournament, Champions League og sådan noget der, så ja, meget standard. Selvfølgelig sindssygt OP kort, så hvis man stadig spillede på det her tidspunkt, så fik man lov til at prøve nogle af de allerbedste spillere, der overhovedet var. Så stabil 5-6 ud af 10 igen, tror jeg, jeg vil sige. Ja, jeg spillede heller ikke her. Nej. Det må jeg også ændre om. Hva? Jeg troede, du var på grinden hele året. Nej, men jeg skiftede til AGF jo her. Ja, okay. Så jeg var lojal for klubben, altså jeg havde ikke tid til alt muligt andet. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og den sidste promo, mener jeg, det er Footies. Og ja, den er bare solid, standard. For alle dem, der holder ved så længe og gerne vil spille spillet i slut juli, august og sådan noget der, der er det jo bare fedt, at der kommer 99 rated kort ud hele tiden. Ja, og der er packs, du bare kan repeat, og du kan grind, og ja. Så overall, rigtig god måde, de prøver at holde folk ved, synes jeg. Altså, det kan jeg godt lide. I stedet for, at de prøver på et eller andet med at lave en ny promo, så Footies, det er bare noget, de har holdt ved i så mange år, fordi de ved, det fungerer. Ja, og det er da også sjovt, altså sådan, fordi så rammer den lidt ind i nogle sommertransfer, så du kan få lov at prøve kort, hvor de skifter til en klub. Altså Carlo Fiori, kan jeg sige, jeg fik et kort i Arsenal. Nå? Ja. Okay. Så 98 rated lavet specielt. Aldrig spillet med kort. Nej. Men der var, altså der er nogle fede kort derude. Og ja, så lavede de selvfølgelig også Footies Icons, hvis man skulle helt derop og prøve. Nå ja, det er klart. Footies Icons. De helt store. Men ja, Neymar, Ronaldo, Messi, alle dem der, de skulle da selvfølgelig have nogle kort. Bliver det første år nogensinde, hvor vi begge to har pakket så god en spiller, som Footies Neymar? Altså ja, det er det jo nok, men jeg føler mig ikke rigtigt, det tæller. Nej, jeg forstår, hvad du mener, men det er sådan, du ved, så kommer sådan en som Bimse, du skal aldrig nogensinde sige, jeg er heldig, fordi jeg fik Haaland i uge 3, eller sådan noget der. Altså, jeg kan slet ikke overskue ham, at tænke på lige nu. Og derfor tænker jeg også, hvad siger du? Nej, det er bare, altså, i min bedste packs-video, der har jeg jo ikke Neymar med. Hvad? Har du ikke taget ham med? Nej, jeg har ikke nogen af dem, der er med. Altså, den, jeg tror, den sidste, det slutter jo omkring en rewards-video eller sådan noget. Okay, sus. Altså, der vil jeg bare lige sige til mine seere derude, at når jeg laver min bedste pack, så lover jeg Neymar at komme. Nå, okay. Altså, min sidste bedste pack, det var Højlund 96, fordi jeg havde ham i... Jeg lavede sådan en serie med danskere. Ja. Så det var ret vildt at få Højlund, for han gik jo sjovt nok lige på holdet. Ja. Og det var nu Road to Glory. Og det var jo tilbage under EM. Ja. Nå. Men ja. Ellers så var det sgu alt. Hvad giver vi Footies? Er det sådan 7 af 10? Det synes jeg alligevel, den fortjener. Ja, det må man gerne få. Det er måske den eneste promo, hvor de har været sådan, if it ain't broken, don't fix it. Fordi de holder sig sgu til, hvad der virker. Men venner, jeg håber, I har synes det her det har været en okay, ikke sjov video, men sådan en video, hvor vi lige så stille gør os klar mod FC 25. Fordi jeg ved, jeg kommer til at grind. Jeg ved, JK kommer til at grind. Og jeg håber, I derude kommer til at grind sammen med os. Nu blev videoen også alligevel en 40 minutters tid. Så der er lige lidt hygge til jer derude, JK. Tak, fordi du endnu en gang gad at være med her på kanalen. Husk selvfølgelig at tjekke JK ud over på hans kanal. Han har lige rundt 100.000 subs. Det må jo så betyde næste mål 200.000. Hvorfor ikke bare gå i gang med det? Husk også at subscribe til den her kanal, hvis du vil følge med i, hvad der sker herinde. Like video, hvis du godt kan lide den. Og ellers så ses vi altså bare i næste video.